Altså, når du siger Mogens Lykketoft, så siger jeg venskab. Mogens er jo min ven, og vi har været venner siden starten af 70'erne. Hvor vi blev naboer, og vores børn legede med hinanden, så blev vi venner. Og det er et betydningsfuldt venskab. Jeg vil sige, for mig er der to Mogenser. Mogens, som jeg kender privat, og som har festet med og drukket øl med, og haft også vanskelige oplevelser med, private oplevelser. Og så er der den offentlige Mogens, som jo er en som jo er politikeren, skatteministeren og finansministeren, og så bliver man jo ikke elsket. Og der er han jo ofte fremstået som sådan en lidt stiv, alvorsagtig person, som jeg næsten ikke kan genkende. Fordi sådan er min ven Mogens jo ikke. Det, som jo så er sket her nu, det er, at det er ligesom om de her to Mogenser er smeltet sammen. Nu er den offentlige Mogens fuldstændig magen til den private Mogens, og det synes jeg er helt fantastisk, at få lov at opleve det, og at verden kan få lov at opleve dette vidunderlige, hjertevarme menneske.